jeg i princippet vokset op i hælene på diverse skytteelever og rende rundt med dem, og kvæg jeg har en far, der er skytte på 37 år og stadig aktiv. Så vil jeg sige, alle spor har i sidste ende lidt den vej. Jeg skal ikke ind og sidde for meget bag et skrivebord eller på en fabrik eller den vej. Selvom det efterhånden er en stor del af jobbet som helhed, så er det udenfor, der trækker i sidste ende. Holdet på Vildforvaltningsskolen kom helt naturligt som afslutning på skytteuddannelsen. Det jeg i bund og grund husker bedst fra opholdet på Kalø er nok sammenholdet. Jeg vil sige, både blandt elever, men i lige så høj grad iblandt lærere og elever på kryds og tværs. Hvor det var noget helt unikt på mange områder med skolemiljøet og det, at man var der. Og var så mange mennesker samlet, der i bund og grund lever for den samme passion for vildt og natur og jagt. Hele det netværk og hele det kammeratskab og den vennekreds, man opbygger på Kalø, hænger ved i dag, fordi det, ja, det er nogle mennesker med den samme passion. Skyttejobbet er betegnet som en livsstil. Det er ikke et 7-4 job. Jeg plejer at sige, at der er ingen skytter, der går med ur. Det er meget sjældent i hvert fald, og det er fordi, de ikke kigger på klokken. I høj grad så arbejder man med lyset, som de gamle skytter siger. Om sommeren så er det tidligt op og sent i seng. Og om vinteren kan man måske gemme sig lidt under dynen i december måned. det er et job med mange aspekter. Man laver aldrig det samme, og man ved aldrig, hvad dagen bringer. Man kan lægge nok så mange planer, men det er levende dyr, og det er naturen, man arbejder med. Og der er ikke noget, der er givet på nogen måde. Det er vind og vejr. Det at sende glade mennesker ud af døren, og vide, at man har givet dem en oplevelse for livet. Det, at der triller folk ind i indkørslen her, der har været her for 35 år siden med min forgænger, og de kan huske på pletten, hvor de skød i orden, og de kan huske, ja, næsten hvad de fik til morgenmad den dag. Altså, det er en stor del af drivkraften.